På den nye del af 34 er der en smart badestige. Her åbner Florian fra Deler badeplatformen. Først skal den lige pakkes op. Så ryger den i vandet. Og det smarte er, at han kan holde i de der to holdere, når han går ned. Og her kan man lige se, hvordan den ser ud.